Der var engang en dreng. Nederen start. Her er en dreng. Han hedder Nikolaj. Her er Nikolaj. Nikolaj, han kan godt lide slik. Og når Nikolaj spiser alt for meget slik, så sker der noget helt vildt sjovt. Så nu vil jeg godt have ham til at spise noget slik. Nu er Nikolaj fået en hel masse slik, og nu vil han bare godt løbe. Nu var Nikolaj meget træt, og så ville han rigtig gerne sove, men han kunne slet ikke sove, fordi han havde et alt for meget slik. Men nu skal han sige det magiske ord. Putam, nu er jeg sovet. Ja, den. Og så sover han. Husk at rate, comment og subscribe. Og så ses vi i næste video. Og nej, jeg er ikke Jens for Grumrunde B, så ja, lige meget. Ja, der var vist lige et lille anfald der.